Hej alle sammen, det er Harmon her, og i den her video, så vil jeg gerne lave en tutorial, eller en guide til, hvordan man kan lave sin egen lokale server. Og inden jeg starter med at snakke om det, så vil jeg gerne ligesom forklare, hvad der er forskel mellem en webserver og en lokal server. Og hvis I ved, hvad det er, hvad er for nogle forskelle der er, jamen, så kan I lige så godt skip den første del af den her video. Jeg skal nok komme med en tidskode nede i beskrivelsen, som I kan trykke på, så I kan komme videre til selve tutorialen. Men for ligesom at komme hurtigt i gang med omkring det her, så er det, at der findes to typer af server. Det ene er en lokal server og en webserver. Den jeg vil vise jer, det er en lokal server, hvordan man laver en lokal server. Og forskellen mellem lokal og en webserver, det er en lokal server. Det er en, du har på din egen computer, som kun dig kan få adgang til. Du kan selvfølgelig også få andre til at komme ind på din hjemmeside, men det vil jeg ikke anbefale, at man gør, fordi så ender det med, at du skal have din computer tændt 24 timer i døgnet. Modsat webserveren, det er netop, at de har netop deres computer åben 24 timer i døgnet, som man også kan se, for eksempel hvis man søger på en server, så er det de her kæmpemæssige maskiner, som er lagret af computere, som er tændt 24 timer i døgnet, som andre kan komme hen til. Og en anden fordel, det er også, at det er, at folk kan komme ind på den her webserver her meget hurtigt, fordi der findes netop de mange processorer og computere, som man kan få adgang til, og at for eksempel hvis du har nogle forskellige filer, som du gerne vil have ind på din server, jamen så bliver det hurtigt og nemt tilgængeligt for alle at komme ind på, uden at du skal give din IP-adresse ud. Det skal du nemlig gøre, hvis du er nødt til netop at give din IP-adresse ud, hvis du gerne vil have, at folk skal komme ind på din hjemmeside, hvis du har en lokal server. Men for at få fat i en webserver, det er at det er faktisk meget enkelt jo. Altså der findes jo forskellige webhosts, som det hedder på dansk, eller ja, på engelsk, jeg ved ikke hvad man kan kalde. Men hvis man for eksempel søger efter webserver, jamen så findes der en hel række af forskellige steder og hjemmesider, som tilbyder sådan noget. Og nu kan det godt måske være svært at finde ud af, hvad for en webhotel man skal købe fra. Jamen, så vil jeg anbefale, at man går ind på trustpilot.dk, hvor at man kan se andre brugers anmeldelser, hvad de synes omkring de forskellige butikker, som udbyder de her webhosts, eller webhoteller. Så ja, så det er bare med at komme i gang, og så finde ud af det. Og selvfølgelig så en server generelt, det er jo netop, at man kan få adgang til at lave for eksempel POP og HTML og hele andre programmeringssprog ind på sin hjemmeside. Men det er noget andet. Formålet med den her video, det er netop, at jeg gerne vil vise jer, hvordan man kan få sin egen HTML-kode ind på sin server, så man kan se, hvad man laver. Et lille eksempel, det kunne være for eksempel, hvis man lige gør sådan her. Så er det, at jeg har min egen hjemmeside her, og hvis man går ind på min hjemmeside, så kan man se, at alle mine filer, de er POP, og det er faktisk meget lidt POP, og hvis jeg åbner en af mine filer, jamen så kan man eventuelt se, hvad jeg laver her. Og jeg har også lavet nogle gamle videoer omkring, hvor jeg viser min kode frem, men man kan se, at den her lille del her, det er en POP-kode, som inkluderer en menu og en header, eller en overskrift, afhængigt af hvad man kalder det. Så lad mig vise jer det. Som man kan se her, så er det, at der er en lille overskrift her, og så en tekst, men der er ingen menu. Det er fordi, at POP-skriptet, den skal, eller scriptet, det skal gå igennem en server, før den kan forstå, at der er en eller anden POP-skript her. Ellers så, hvis man havde en kun udelukkende 100% HTML-kode, så kan vi hjemmesiden godt finde ud af, browseren kan godt finde ud af at oversætte det. Men det kan, den kan ikke oversætte POP-kode. Og det er derfor, jeg gerne vil vise jer, hvordan man gør det på den her video. Så lad os starte med det samme. Så hvis vi går ind på Google og søger efter WAMP, eller WAMP, jamen så er det, at man skal gå ind på den første link her. Og så er det, at man kommer frem til den her hjemmeside, hvis den er så gider at vise det. Og så trykker man på Start Using Web Server. Og så er der nogle forskellige ting, man kan downloade. Og selvfølgelig er det gratis og lovligt at bruge det her. Man kan gøre det, man vil med det. Og det er open source, så du kan gøre, hvad du vil med det. Du kan ændre i det, hvis du vil det. Og gøre det bedre eventuelt. Men i hvert fald,
Der er forskellige ting, man kan downloade her, og afhængigt af hvad for en bit, eller det hedder system, man har, så skal man downloade den respektive del. Og i virkeligheden, så er det lidt lige meget, om man downloader en Apache, eller en MySQL, eller hvad for en version det ligger på. Bare man downloader en, man synes, der er bedst. Man synes selv godt om. Selvfølgelig så er det, at jeg har 64 bit, så tager jeg den her. Og så er det, at man skal downloade de her to. To ting her. Det ene du skal downloade, det er en Visual C++ 2010 SP1 pakke, og afhængigt af hvad for en type man bruger, bits man bruger dem, så er det man downloader den. Og det er en meget enkel proces, altså når man har gået ind på Microsofts hjemmeside, så downloader man den, så er det man får den her fil frem, og så er det hvis man dobbeltklikker på den og trykker ja. Og så venter man lidt. Og så kan man se, at jeg allerede har installeret det. Men det, man skal gøre eventuelt, det er bare at trykke næste og acceptere de forskellige rettigheder, der er. Og så installere den der automatisk. Så meget er der ikke i det. Og efter man har gjort det, jamen, så kan man så installere selve filen. Og det gør man ved at trykke på den her knap her. Og så er det, at man bliver ført til en ny hjemmeside, hvor man så downloader en anden fil. Som er så den her. Man kan se, at det er en WAM server fil. Installationsfil. Så hvis man kører den og trykker ja lige om lidt. Hvis den gider at komme frem med det. Sådan der. Og så kan man se, at den her menu kommer frem. Man kan se, hvad for nogle versioner af Apache, MySQL og PHP eller sådan noget der det er. Og det behøver man ikke at tænke på lige nu. Bare man har det. Og så læg mærke til, at den bliver installeret i C-drevet, ikke i program files, eller programfiler, eller programmer, eller hvad man kalder det nu, drevet, eller i mappen, men den bliver lavet i C-drevet, og så WAMP-mappen. Så ja, det vil vi gøre. Og fordi jeg allerede har installeret det i forvejen, så er der en mappe, der allerede hedder det, men det klikker man bare ja på. Og så kan man lave en quick launch icon, eller en desktop icon, eller en skrivebordsikon, hvis man vil det, men det vælger jeg at lade være med. Med det udelukkende af, det man selv bestemmer. Så ja, afhængigt af hvor hurtig ens computer er, så handler det om at vente til det bliver færdigt. Og igen, så vil jeg lige understrege, at hvis du laver en lokal server, og du gerne vil vise det til dine venner, så er du nødt til at give din IP-adresse ud, og ergo at du kan give nogle følsomme informationer ud, og det vil jeg helst ikke anbefale, at I gør. Og en anden ting, det er også, at hvis I gerne vil vise den til jeres venner, så ender det med, at I er nødt til at have jeres computer tændt 24 timer i døgnet, og det vil I helst ikke have. Og jeres computer, det kan også være sårbar over for alt for mange forespørgsler af jeres hjemmeside. Hvis når der kommer 10 milliarder mennesker på jeres computer, så kan det ende med, at det er et overbelastet jeres computer. Så det vil jeg gerne befale, at I gør. Den her, det er udelukkende til lokal brug, og at I kan få lavet jeres POP-kode, så I kan sætte den ud på internettet. Eller så I kan se, hvad I laver. Fordi der er nemlig nogle fordele, man kan have med POP. En anden ting, det er også, at der findes alternativer til at lave det her. Altså selvfølgelig, så behøver man ikke at downloade det her. Der findes alternativer til det. Jeg mener, man kan bruge Adobe, et eller andet program, Dreamweaver, tror jeg det er, til at gøre det her. Men det skal man købe. Men det bestemmer man selv. Igen, hvad man vil gøre her. Det er det bare en anden måde at gøre det på. Og igen, der findes andre forskellige tutorials på internettet til, hvordan man kan lære sådan noget her. Og en, jeg specielt gerne vil anbefale, lige nu, når den er i gang med at installere det her, det er noget, der hedder nemprogrammering.dk, hvis jeg husker rigtigt. Ja, nemprogrammering.dk. Det vil jeg gerne anbefale, at I kigger på, fordi at der er der rigtig mange gode kurser, video-tutorials og kurser, og guides til, hvordan man kan lave nogle forskellige ting i POP, HTML og HTML5 og JavaScript og andre ting, som jeg vil anbefale, at I kigger på. Nu er mit internet lige langsom lige nu, men som I kan se her, så er det en rigtig god mulighed for at lære de forskellige sprog, eller skriftsprog. Det er ikke en decideret programmeringssprog, men det er i hvert fald en god idé, og så lære de her forskellige ting her til at kunne, hvad nu det hedder, til at kunne sætte en hjemmeside op. Så ja. Jeg er nu lige i gang med at installere det.
Og mens jeg venter stadigvæk, så kan I gå ind på min Facebook og like den her side. Hvis I vil det, håber jeg vil. Så vil jeg blive meget glad. Og ja, og hvis I gerne vil kontakte med mig, så kan I også gøre det via Facebook jo. Vi er, den hedder Commentator Boy. Eller så kan I gå ind på min Twitter, eller min Twitch, eller på min YouTube, eller min hjemmeside, som jeg uploader nogle gratis og lovlige sange, som I kan downloade til. Og så kan I også lige smide et like og et subscribe og en kommentar ned i bunden, hvis I vil det. Når nu I venter på, at den her bliver færdig. Og nu ser det vist ud til at snart være færdigt. Og så er den færdig. Men inden da, så kommer der et pop-up lige om lidt. Sådan. Og nu kommer der pop-up, som siger, at du skal vælge din browser. Hvad det hedder. Du skal vælge, hvad for en browser, den skal åbne med. Men det kan du bare trykke en åben på, fordi at det er bare bare explore.exe. Så står der, vil du gerne installere den nye UM Server 2 homepage. Ja, det kan du godt sige ja til, hvis du vil det. Det vil bare overskrive din eksisterende index.php fil, som er en forside faktisk. Alle hjemmesider er netop lavet på, at en forside, det bliver åbnet med POP, eller undskyld, med index navnet. Og det her, det behøver jeg ikke at tænke på, med mindre I gerne vil vise det til jeres venner, men igen, det er det kun til lokal brug, så er det, man trykker bare næste. Og så er det, vi åbner for WAM server nu. Og så trykker man ja. Og så kan man se hernede, den kommer frem. Så ser vi lige, hvis vi putter den online, så ser vi, hvad der sker. Så kommer den her fejl frem. Og det er meningen, fordi at jeg har lagt mærke til, mange får den her fejl nemlig. Og den fejl der, det gør, at det er på grund af, at man har sin Skype åben. Så det, man skal gøre, det er at afslutte sin Skype. Luk den ned. Og så kan du sætte den på internettet. Eller så kan du lige refresh eller genstarte din computer. Det er afhængigt af, hvad man gør. I nogle tilfælde, så er det, at man er nødt til at genstarte sin computer, fordi i virkeligheden, så skal den her være grøn, før den ligger decideret ude på nettet. Men nu, så er den online, som man kan se. Så man kan godt selv se den nu. Hvis nu vi sagde start alle services, alle servers, alle services, så er nogen grøn. Og nu kan man så, nu i virkeligheden, så kan folk gå ind på din hjemmeside nu, hvis de vil det. Men lad os komme i gang med at gå ind på vores localhost, som i virkeligheden også er 172.0.0.1. Eller man kan gå herned og trykke på localhost, hvis man vil det. Som før, så havde jeg allerede lavet nogle ting på min hjemmeside, som man kan se her. Og som man kan se, så er det, at på grund af, at man kører den her igennem server nu, så er det, at den kan finde de her den her overskrift her, plus menuen her. I forhold til her, for eksempel, der er det bare en POP-fil, som kun kan finde ud af at få fat i HTML-koden. Men her, der er alle de forskellige ting. Og ja, og sådan faktisk orb. Så jeg håber, I kunne bruge den her video til noget, og jeg håber, at I vil komme med en kommentar på, hvis jeg har nogle problemer eller noget i den stil. Så tak fordi I så med, og vi ses til næste gang. Peace!